Okay, jo, hvorfor ikke? Okay, så er vi tilbage med en ny sæson af Filmholdet her. Og hvad er det, vi skal lave? Og vi har nogle nye ansigter, by the way her. Det er Tobias til Vi er alle venstre, sammen nye. og Albert til højre. Det er mig. Og så har vi Thomas, og så har vi Christian, han er også ny. Og så har vi Bardur. Mig. Og Thomas og Tobias, hvad har I fået for nogle sædler? Vi har fået en person, der dør, din mor og en skraldespand. Super, er I klar? Ja. Super. Hvad er det, vi laver lige nu? Vi skriver idéer ned til filmting. Yes, og hvor skal de idéer så havne hen? En bunk. I en bunke? Ja, En eller anden bunke, så der bliver til idéer, som der så bliver til handling. præcis. Og som så skal op på YouTube, ikke? Præcis. Så der kommer meget mere derop. Yes, er vi klar? Ja. Super. Så Tobias, Ja. hvad er det I gang med her? Der er noget med en trappe og noget... Og Kasper, hvad er det? Ja, Prøv at fortælle mig, hvad det er I er ved at lave. vi er i gang med at lave sådan vi skal til at filme en scene, hvor det er, at Tobias kommer og så herover også, hvor det er, han ender med at få skraldespanden i hovedet og falder derud. Op for trappen der, og falder ned. Ja, Okay. det var dumt at slippe den helt derop fra, som vi gjorde før. Og så kommer jeg så ned og dækker bolde rundt om ham for at gemme livet. Ja. Fordi det var sådan mig, der kom til. Ja. Nej, Og Kasper, hvad er